Hvad kendetegner kreative læringsmiljøer? Det er det tema og det spørgsmål, min forelæsning i dag handler om. Som læringsforsker har jeg altid været optaget af relationen mellem læring og kreativitet. Er kreativitet noget, der kan læres? Eller er det omvendt noget medfødt, som få af os måske er begunstiget med at have fået i vuggegave? Jeg har altid været meget nysgerrig på, hvad gør de mennesker, der er kreative? Hvad giver dem mod til at overskride det eksisterende? Har de været begunstiget af at befinde sig i nogle særligt kreative læringsmiljøer? Hvis de har været det, hvad kendetegner så de læringsmiljøer? Kan vi lære noget om dem ved at kigge på dem? Lære af dem? Og kan vi gøre noget for at etablere kreative læringsmiljøer i uddannelsessystemet, på vores skoler og i arbejdslivet? Det er det spørgsmål, som jeg vil dykke ned i dag. Hvis vi kigger lidt mere på selve ordet kreativitet, hvor kommer det så egentlig fra, og hvad handler det egentlig om? Som de fleste seere sikkert har bemærket, så er kreativitetsbegrebet meget, meget svært at komme udenom i dag. Når du åbner en avis eller tænder for TV-avisen, ja, så nævnes kreativitet ganske ofte. For nylig udsendte 34 borgmester og sågar en aviskronik, hvor de skrev, at de ville arbejde for at fremme folkeskolernes kreativitet. Kreativitet er sådan et relativt nyt ord i vores sprog. Før 1950'erne ville man oftest have talt om skabelse. Og der lå også i det førmoderne en antagelse om, at det skabte er skabt en gang for alle, og at det så at sige ikke er forbeholdt mennesket at være skabende. Det er anderledes i dag. De fleste virksomheder vil i dag meget gerne ansætte kreative medarbejdere. Medarbejdere, der er i stand til at få nye idéer og omsætte de her idéer i salgbare produkter. Det fremhæves også ofte, at vi skal leve af kreativitet i takt med, at de ufaglærte job forsvinder ud af vores land. Vi skal ikke blot producere, vi skal producere det nye, det anderledes, det originale, det unikke. Nogen vil også sige, at vi skal lave videnstunge produkter, som forbrugerne forhåbentlig derfor gerne vil betale mere for end standardvaren. Der knyttes kort sagt store forhåbninger til kreativiteten. På grund af alt det her er kreativitet, innovation, entreprenørskab også blevet fænomener, som vi gerne ser, at skolen tilvejebringer hos eleverne. Den engelske pædagogikprofessor Anna Kraft skriver eksempelvis i sin bog om dilemmaer i skolens kreativitet, at dette nye kreativitetsmantra gjalder fra Skotland til Singapore, kort sagt over hele den vestlige verden. Det er altså ikke blot lille Danmark, der har trådt kreativitetsspeederen i bund. Det har samtligt vestligt orienterede lande, og der knyttes igen store og måske også velbegrundede forhåbninger til det kreative. Vækstraterne inden for underholdning, film og oplevelsesøkonomi vokser, og såkaldte kreative kompetencer er kommet i høj kurs i takt med det. Det er helt konkret illustreret ved EU-kommissionens nye grønbog, der handler om frigørelse af kulturelle og kreative industriers potentiale. Det fastslås, at den kreative og kulturel industri er en af Europas mest dynamiske sektorer, der bidrager med omkring 2,6% af EU's samlede bruttonationalprodukt. Samtidig med, at mere end 5 millioner EU-borgere har jobs inden for denne sektor. Men igen, lad os kigge lidt nærmere på, hvad kreativitet egentlig er. Jeg vil her trække tre hovedtendenser frem i den teoretiske forståelse af kreativitet. Den første her kalder jeg fra spiritualitet til pragmatik. Det er også historien om, hvordan kreativiteten i løbet af det 20. århundrede bliver stuerent i den akademiske videnskabelige verden. I psykologien, som er mit eget fag, er det ofte Guilford, der bliver fremhævet for at have sat kreativitet på dagsordenen. Han holder i 1949 en tale på den amerikanske psykologforenings kongres, hvor han fremhæver, at psykologer bør undersøge kreativitet og gøre kreativiteten til genstand for systematiske afprøvninger i laboratoriet, som han siger. Guilford ønskede at gøre op med den spirituelle og spekulative forståelse af kreativiteten. Altså denne her opfattelse af, at kreativitet er et resultat af guddommelig inspiration. I stedet mente Guilford, at kreativitet er et såre menneskeligt fænomen,
som i virkeligheden blot handler om at tænke på en bestemt måde. Guildford er blandt andet ophavsmanden til ideen om, at vi skal tænke ud af boksen, eller så at sige, at kreativitet handler om at tænke på en bestemt måde. I virkeligheden, siger Guildford, er kreativitet ikke noget mystisk, men det handler om at bruge sin rationalitet på nye måder. At tænke skævt, at tænke divergent, som man kalder det. I kølvandet på Guildford opstår der en massiv bevægelse inden for psykologien, hvor forskellige forskere forsøger at forstå kreativiteten. Men det er en meget pragmatisk optik, de anvender. I stedet for at spekulere over, hvad kreativitet er, så går man i gang med at prøve at lave afprøvninger af og prøve at anvise, hvordan kan vi gøre mennesker mere kreative? Hvilke teknikker virker? De fleste ser og kender sikkert brainstorm-teknikken, som faktisk er en teknik, der er beskrevet gennem nogle af de her studier i forskernes laboratorier. De utallige konsulentfirmaer i Danmark, der også tilbyder kurser for mennesker, der gerne vil være kreative, trækker også på den her idé om kreativitet som teknik. En anden hovedlinje i den teoretiske forståelse af kreativitet, som jeg her beskriver på sliden, er, at man går fra at være optaget af individet til at kigge på de systemer, der gør kreativiteten mulig. Man er inden for særligt de seneste 20 år gået fra en interesse i at beskrive kendetegn og personlighedstræk hos såkaldte kreative mennesker, til i højere grad at være interesseret i de systemer, de omgivelser, der gør kreativiteten mulig. Det er også her, man kan placere min egen interesse i kreativiteten. Hvad er det for læringsmiljøer, der rent faktisk gør mennesker mere kreative? Så frem for at abonnere på en antagelse om, at vi uafhængigt af omverdenen kan beskrive den kreative person, altså eksempelvis sige, at den kreative har større æstetisk fokus, har et bredere fokus osv., så er jeg optaget af at beskrive de betingelser og de forudsætninger, der rent faktisk gør mennesker mere kreative. Her spiller eksempelvis måden, vi organiserer vores arbejdsliv på, en stor rolle. Ledelsen, måden vi bedriver ledelse på, er afgørende. Måden vi samarbejder på, er afgørende. Den leder eller den lærer, eksempelvis, der gerne vil fremme kreativitet, bliver således nødt til at have det som en strategi i hverdagen, frem for blot at tænke, at det nok kommer af sig selv. Arbejdsgrupper vil faktisk også være mere kreative, hvis man bevidst arbejder med at invitere kritikere ind. Folk, der kan introducere nye vinkler på arbejdet, eksempelvis. Så det, vi kalder kreativt, er så at sige afhængigt af, at det egentlig også er anerkendt af andre som sådan. Kreativiteten svæver ikke i den blå luft, men gør os til dette netop af os mennesker. Derfor er selv den mest ensomme og isolerede kunstner mere afhængig af sine omgivelser, end vi er tilbøjelige til at tænke. Vi bliver først kreative i det øjeblik, andre ser os som sådan. Men vores kulturelle blindhed gør ofte, at vi glemmer eller ikke medtænker de systemer og de omgivelser, der skaber kreativiteten, der giver kreativiteten mening. Vi hylder banalt sagt heltekvad om den kreative ener, og ikke tilblivelsen af og de konkrete betingelser, der gør selv umiddelbart ensomme bedrifter muligt. Den tredje distinktion, som jeg her beskriver, jeg kalder den her fra produktion til kreativitet, handler i virkeligheden om en lille sproglig finurlighed. I litteraturen støder ofte ind i forfattere. En af dem er eksempelvis den engelske sociologiprofessor Richard Sennett, som bevidst undgår kreativitetsbegrebet. Ikke nødvendigvis, fordi de er ved at kaste op over det, men fordi, at de opfatter kreativitetsbegrebet som et alt for idealiseret og romantisk begreb. Det gælder også marxistiske teoretikere, som finder kreativitetsbegrebet for mudret, for mystisk, og i stedet vælger at tale om produktion. Det kunne også sagtens være en pointe i dag. Skabelse,
kreativitet, produktion. Kært barn har mange navne. Og den opmærksomme seer har jo nok også allerede opdaget, at man selv i EU's førnævnte grønbog faktisk taler om den kreative og kulturelle industri. Det kreative er producerende. I relation til de pointer, jeg har skitseret nu, har jeg i mit eget arbejde forsøgt at sætte kreativiteten på formel. Jeg siger her, at nyhed plus værdi er lige kreativitet. Det er naturligvis en helt forenklet analytisk distinktion. Men forsøget er at betone kreativitetens sociale indlejring. Det at være kreativ handler kort sagt ikke bare om nyhederne eller om at få gode idéer. Det handler også om at realisere de idéer, vi får. At få andre med på dem, så noget nyt rent faktisk opstår. Man kan sige, at det kreative skal være både nyt og passende. Det er de fleste kreativitetsforskere faktisk enige om i dag. Digtet, der ligger hjemme i skuffen, skaber ikke noget nyt for andre end forfatteren måske, før det ser offentlighedens lys. Men den antagelse her har naturligvis også ført til diskussioner. For hvilken form for anerkendelse eller værdi er det, vi taler om? Ingold og Hallam, som er to af de engelske kreativitetsforskere, jeg er inspireret af, har forsøgt at løse dilemmaet ved at tale om det, de kalder P-kreativitet og H-kreativitet. Altså den personlige kreativitet og den historiske kreativitet. Hvor den personlige kreativitet, jamen, den handler om alle de små kreative bidrag, som vi hver især måske har mulighed for at realisere. Det gør måske ikke andet end at tilføre mit liv noget nyt, men det er også godt nok. Den historiske kreativitet derimod, det handler om den form for kreativitet, der for alvor udgør et bidrag til samfundslivet. Her taler vi for eksempel om opfindelsen af skriftsproget, telefonen, fodboldspillet, computeren, internettet osv. Altså de former for skabelse, der for alvor rykker ved de måder, vi lever sammen på. Men igen, lad os gå endnu tættere på kreativitetens, så at sige, bestanddele. På den her slide forsøger jeg at opsummere, igen, ganske skitseagtigt, men alligevel, hvad kreativitet handler om. Det første punkt, jeg her skriver, det er, at hvis man er kreativ, så er man god til at lave synteser, det vil sige at se nye sammenhænge. Det kan være, som nogle af de lærlinge, jeg selv har interviewet, fortæller om, at man forsøger at kombinere et princip fra fjernsynet med et princip fra mobiltelefonen, når man skal lave et nyt elektronikprodukt. Eller det kan være psykologen, der finder ud af, at hjerneskanningsteknologier gør det muligt at komme nærmere på, hvad er de hjernemæssige forudsætninger for psykologiske fænomener. Seerne kan sikkert finde på mange andre og bedre eksempler. Den næste betingelse, som jeg her beskriver, jeg kalder den at analysere. De kreative er gode til at analysere, det vil sige at granske nye idéer og vurdere, hvilke som vil være mest frugtbare. Lige præcis i forhold til det her punkt, er der rigtig mange, der tit har sagt til mig, jamen Lene, jeg har altid fået at vide, at jeg ikke var kreativ, fordi jeg var analytisk. Og det er egentlig forkert. Det er ikke altid, det er værd at satse på de idéer, man får. Man skal have en vis portion praktisk fornuft. Vær god til at indse, at analysere, hvad er det egentlig værd at kaste sig over. Det kan være meget, meget krævende at skulle komme op med det nye. Og et vist benarbejde kan gøre omgivelserne parate til det produkt, man måske er ved at opfinde. Derfor siger man også i innovationsforskningen, at de kreative organisationer, de er i stand til at forme omgivelserne på en sådan måde, at kunderne får de behov, der passer til de produkter, man er ved at udvikle.
Og den tredje distinktion er her fremhæver. Jeg siger her, at den kreative er god til at se praktiske muligheder og omsætte idéer i handling. Ja, det handler i virkeligheden også er meget tæt koblet til det analytiske. Men det er altså ikke altid kun et spørgsmål om at arbejde på at få idéer. Det er lige så meget et spørgsmål om at finde ud af, hvad det er værd at kaste over. Men hvad er det, alt det her fordrer af et kreativt læringsmiljø? Det, vi har lært indtil videre, det er, at kreativitet altså ikke bare handler om at få nye idéer. Det er også evnen til at realisere disse idéer. Altså, kreativitet afhænger af en vis portion praktisk fornuft. Og her har den amerikanske filosof Hubert Dreyfus en meget, meget god pointe. Han siger her, det er kun ved at være ens forældres og lærers lærling, at man opnår det, Aristoteles kalder praktisk visdom. Den generelle evne til at gøre de rette ting på rette tid og på rette måde. Og hvad betyder alt det? Ja, det betyder, at du kan ikke lære at være kreativ alene ved at følge en manual på nettet. Distancelæring er nok ikke nok. Den praktiske fornuft læres bedst sammen med mennesker, der kan vise dig hen til, hvad det vil sige i praksis. Der er noget, vi kun kan lære gennem samvær. Når man, som Harriet Zuckerman eksempelvis har gjort det i sine studier, er Nobelprismodtager, spørger dem ind til, hvordan de har lært det, der skal til for at få Nobelpris, jamen så fortæller de, at det handler om at lære at leve livet på en måde, som det fordres på dette niveau. Det kreative kan ikke afkodes i en bog. Det handler om at have den rette mavefornemmelse af, hvad det er værd at give sig i kast med. Mesterlære er derfor faktisk ikke en antipode til kreativitet, men en forudsætning herfor. Det er kun ved at lære i og om traditionen, at du bliver i stand til at overskride den. Så min hovedpointe er, at for at blive kreativ, skal du skaffe dig adgang til skabende praksis. Kun på den måde lærer man sig de attityder, de håndgreb, de metoder, de fremgangsmåde, som de kreative benytter sig af. Det er også der, du kan blive inspireret. Og det er øvrigt også der, du kan blive afskrækket fra at give dig i kast med kreativiteten, hvilket ikke nødvendigvis er dårligt. Så i mit nyeste arbejde har jeg forsøgt at udvikle, jeg har udviklet denne her model. Den er ganske enkel, og derfor forhåbentlig også nem at forstå. Den bygger på den grundforudsætning, at fordybelsen er et helt centralt element i kreativiteten. Du skal kende det gamle for at kunne se det nye. Du skal oplæres i traditionen for at kunne bryde den. Men det er ikke nok. Der er lige så meget brug for fuskeri og eksperimenter. For det er jo klart, at du skal overskride traditionen, hvis du for alvor vil være kreativ. Og det tredje element i modellen kalder jeg her modstand fra materialet. Og det er også noget af det, jeg mener, vi skal ruste vores elever til i uddannelsessystemet. Man vil gå modstand i møde, når man fordyber sig i traditionen. Ja, jeg vil nu til at slutte. Det er naturligvis ikke sådan, at jeg som forsker forestiller mig at gå ud med de klare svar på, hvordan man realiserer kreative læringsmiljøer. Det vil ikke være 100% det samme i børnehaven, som i folkeskolen, som på universitetet. Den konkrete realisering af kreative læringsmiljøer fordrer undervisere, lærere og ledere, der har mod på arbejdet og som tør engagere sig i det. Når det er sagt, så vil jeg alligevel slutte med at fremhæve fire elementer, som jeg håber kan inspirere seerne til måske selv at give sig i kast med at realisere det, vi kalder kreative læringsmiljøer. Den første her hedder undersøgende arbejde. Et centralt element i det kreative. Trænes, hvis eleverne får opgaver, som strækker sig over længere tid og tager centrale temaer op inden for et vidensområde. Det er altså noget af det, man skal prøve at fokusere på. Opfindsomhed. Trænes, hvis læreren lægger lige så stor vægt på processen som på produktet og opmuntrer eleverne til aktivt at eksperimentere, udforske og forsøge igen. Fejl er ikke et problem. Fejl er nogen, man kan lære af. Evnen til selvvurdering trænes, hvis eleverne får gode muligheder for at vurdere deres eget arbejde og få respons fra kammerater og lærere.
Responsen er bedst, hvis den tager udgangspunkt i klare, veldefinerede kriterier. Når man arbejder med det kreative, skal man altså huske at opstille nogle mål for det også, fordi kreativiteten ikke trives i den blå luft. Og evnen til at bruge forbilleder, som er den sidste, trænes, hvis undervisningen foregår på en måde, så eleverne forbinder fremstilling, produktion med iagttagelse, perception og refleksion. Det er altså ikke nok bare at være kreativ. Vi er kun kreative på basis af noget, vi rent faktisk gør og producerer.